Godmorgen og godt nytår til alle. Tak. Og Peter har allerede introduceret, at emnet det er bøn, og det er emnet for hele, januar. Og der, hvor jeg taler ud fra, det er ud fra Johannes 17, ud fra Jesu ypperste præstelige bøn. Bøn, det er at træde frem for Guds trone. Der er flere facetter i bøn. Først og fremmest, så er det at ære og tilbede Gud. Dernæst, så er det at frembære begær og bønnebehov for sig selv eller for andre. Og hvor Gud tilbedes i ånd og sandhed, der rejses Guds trone. Gud bereder sin plan igennem bøn. Der hvor Gud tilbedes i ånd og sandhed, der rejses Guds trone. Bøn bereder Guds plan, vi skal bede sammen. Kære Jesus, jeg takker dig for, at du er til stede på dette sted, og vi lægger denne formiddag hen til dig, og takker dig for, at du hører vores bøn, og jeg takker dig for, at du ser til os, og jeg takker dig for, at menigheden, det er din menighed. Vi vil ære og prise dit navn, og vi takker dig for, at du også ønsker at åbne ordet for os. Kære Jesus, vi priser dit navn. Jeg vil gerne læse fra Johannes evangelie kapitel 17, og det er lidt op det, jeg læser, men jeg læser først vers 9 til vers 11, så læser jeg vers 14 til vers 16 og vers 20 til vers 26. Men læs hele kapitlet, når du kommer hjem, når du sidder derhjemme med ro på, så brug tid til det. Jeg beder for dem, ikke for verden. Jeg beder dem, du har givet mig, for de er dine. Alt mit er dit, og alt dit er mit. Og jeg er herliggjort i dem. Jeg er ikke længere i verden, men de er i verden. Jeg kommer til dig, hellige Fader. Hold fast ved dit navn, det du har givet mig, for at vi må være et. Jeg har givet dem dit ord, og verden har hadet dem, fordi de ikke er af verden, ligesom jeg ikke er af verden. Jeg beder ikke om, at du skal tage dem ud af verden, men om, at du vil bevare dem fra det onde. Ikke alene for dem beder jeg, men også for dem, som ved deres ord er kommet til tro på mig, at de må være et, ligesom du, Fader, i mig og jeg i dig. At de også må være i os, for at verden skal tro, at du har udsendt mig. Den herlighed, du har givet mig, har jeg givet dem, for at de skal være et, ligesom vi er et, jeg i dem og du i mig, for at verden skal blive et, og for at verden skal forstå, du har udsendt mig og har elsket dem, som du har elsket mig. Fader, jeg vil, at der hvor jeg er, skal også de være, som du har givet mig, hos mig, for at de skal se min herlighed, som du har givet mig, for du har elsket mig, før verden blev grundlagt. Retfærdige Fader, verden har ikke kendt dig, men jeg har kendt dig og har erkendt, at du har udsendt mig og har gjort dit navn kendt for dem, og jeg vil gøre det kendt, for at den kærlighed, du har elsket med, må være i dem og jeg i dem. Da Jesus døde på korset, så blev han vores ypperste præst. Han banede vejen ind til det allerhelligste. Indtil da var det templets ypperste præst, der kunne træde frem i det allerhelligste en gang om året for hele folkets vegne. Men da Jesus han døde, der blev der en ny åben vej. Det var Jesus, der selv kunne gå ind i det allerhelligste, fordi han ved sin død og opstandelse blev vores ypperste præst. Der er en sammenhæng mellem forbøn for de hellige og Guds kærlighed til verden og Jesu ypperste præst i
præstelige bøn, det er en fuldendt bøn. Jesus beder ikke for verden i denne bøn. Han beder for sine disciple, for de troende, fordi han er i færd med at forlade den her verden. Men mens han er i verden, så er han verdens lys, og Jesus beder om de troendes enhed. Hvorfor gør han det? Med et eneste motiv, det er for, at verden må tro. Bønnen viser os også behovet for forbøn for de hellige. Han viser os, hvordan vi skal gøre, og han understreger bønnens betydning. Jesus kendte fra begyndelsen af sin offentlige tjeneste behovet for bøn og behovet for fællesskab med faderen, som han ellers har været sammen med helt fra verdens skabelse. Og det kommer så til udtryk igennem de 40 dages bøn og faste ude i ørkenen. Og når vi så ser på teksten, som vi er sammen om her i dag, så befinder vi os 5 uger før påsken. 5 uger før Jesus, han går på korset, og her ser Jesus ind i fremtiden og siger, jeg er ikke i verden, men disciplene, du og jeg, vi er i verden. Og Jesus, han beder så om, at vi må blive bevaret, og han beder om, at vi må være et. Jesus, han beder ikke om, at vi må være ens. Det er der nogen, der tror, at alle de kristne, de skal være ens. Men det er ikke det, Jesus han siger. Han ønsker, at vi skal være et. Han ønsker, at vi skal være et i fællesskabet omkring troen på Jesus. Og det er den bøn, vi har brug for i dag. Det er den bøn, der også er brug for, at vi beder her i kirken i hele januar, og også ud over januar, ja resten af tiden. Der kan så let komme noget i vejen for denne samhørighed. Samhørigheden mellem mennesker kan meget let blive uskarp. Men Jesus ønsker, at du og jeg, vi skal have fællesskab. Og vi skal have fællesskab med alle kristne. Han ønsker et agapefællesskab, et åndeligt fællesskab. Ja, det med agapefællesskab, det er jo noget specielt, for det er den gudgivende kærlighed til os. Man taler meget om at elske og meget om kærlighed. Det er næsten modeord her i vores tid. I tv-programmer og i sange og alt muligt andet, så er kærlighed det helt store hit, selvom Kim Larsen han synger, det er en kold tid, vi lever i. Men agapekærligheden, det er den guddommelige kærlighed, og den er der ikke meget synlig af i vores tid, i vores land. Det er mere de andre udtryk, eros, den kødelige kærlighed, den er meget frem i medierne, den er meget frem i tv. Og så er det filia, som jo er rigtig god. Det er den filantropiske kærlighed, som for eksempel kommer til udtryk gennem Røde Kors, hvor vi hjælper mennesker, der er i nød. Så kærlighed har mange ansigter, men det Jesus bringer til verden, det er filia, undskyld, det er agapekærligheden. Og når han så giver os agapekærligheden, så er det også vigtigt for os, at vi er filantropiske, og at vi giver til mennesker, der er i nød. Som mennesker, så er vi jo meget forskellige. Det tætteste, man kan komme på folk, der ligner hinanden, ja, det er enæggede tvillinger. Men ellers, en søskende flok, der kan folk være rigtig, rigtig forskellige. Og hvis du har børn, så tænker du måske også, jamen, som Peter Ejstrup her, jeg har 3 drenge, men de er meget forskellige. Alligevel, så er de brødre og søskende. Og det tænker du måske også omkring dine børn. Alligevel er der nogle fælles træk. Jo, vi kan godt se, at det er Tims børn. Eller måske også dine søskende. Jamen, selvom der måske er stor aldersforskel, så er der ligheder alligevel. Selvom der er mange, mange måder, hvor vi er forskellige, så er der nogle ting, som man godt kan se. Jo, det er familien Ejstrup. Selvom nogle af dem, det er Peters børn, andre, det er Pernilles børn, jo, så er der noget, der bringer dem sammen alligevel. Sådan er det selvfølgelig også med trosøskende. Selvom vi er Guds børn, så er vi utrolige forskellige, men Gud, han ønsker, og det siger han igennem Jesus i den ypperste præstelige bøn, han ønsker, at vi skal være ved et i troen på ham. Og i vers 20, så siger Jesus jo så, at han beder for dem,
der ved disciplenes tro er kommet til tro på Jesus. Og han beder om, at sammenholdet, det må være stærkt. Tænk sig, at sammenholdet mellem os som troende, det ønsker Jesus, det skal være lige så stærkt som sammenholdet mellem Jesus og faren. Jesus har siddet der og været skabt eller født af Gud, samtidig med, at verden den blev skabt, men på samme måde ønsker han, at vi skal have denne samhørighed. Der er noget at leve op til, og det kan vi ikke selv. Det er Gud, der kan give os. Det er en rigtig stærk bøn, og kapitlet er et rigtig stærkt kapitel, men det kristne fællesskab, det er guddommeligt. Det er altså ikke det samme som at melde sig ind i Socialdemokratiet og så have et kammeratligt fællesskab der. Det kan sikkert være rigtig godt. Men troen på Jesus, det giver fællesskab på en anden måde. Og det giver også en udfordring, fordi der er en, der også vil splitte det. Det er djævlen, han har et stærkt ønske om at splitte det kristne fællesskab. Men Gud, han har et ønske om, at vi skal være ét, og han har et ønske om, at vi skal have fællesskab. Og så er der en hemmelighed, at Kristus, han er altid større. Og derfor er det så, det er for, at verden skal tro. Verden er jo ikke blevet kristen endnu. Og det er selvfølgelig en meget alvorlig udfordring, vi har. Og derfor er det selvfølgelig også utroligt beklageligt, når kristne har indbyrdes strid og dårlige relationer, for så hindrer vi mennesker i at komme til tro på Jesus. Det er alvorligt. For verden må tro, står der i det, vi har læst. Er vi så fortabte og overladt til os selv? Nej. Jesus, han beder for os. Det er jo rigtig dejligt at høre, også her i forhold til det nye år, hvor der er så mange ting. Jesus, han er på sin trone, og han beder for os, og han har nogle stærke ønsker for os, og han ønsker at hjælpe os til at blive i ham. Vers 22, der står det, det er den herlighed, du har givet mig. Så det er altså et stort privilegium, vi har fået, at vi skal have fællesskab med hinanden. Vi skal have fællesskab med Jesus. Vi skal selvfølgelig arbejde på det, men det, der er vigtigst, det er, at Jesus han arbejder på det. Det er den troendes privilegier. Det er, at Jesus han er på vores side. Og det er også vores privilegium, at vi er arvinger til noget, som er rigtig stort. Det kan godt ske, at du ved, at du skal arve lidt fra en gammel tante på et tidspunkt. Men i den åndelige verden, der er det altså noget stort. Der er du altså, du er arving til at blive kongedatter. Du er arving til at blive kongesøn. Du har arvinger til at blive det samme som Jesus. Det er det Gud, han har kaldet os til og skabt os til. Og så ønsker han, at vi skal at verden skal forstå, at Gud, han har gjort det for os. Gud, han har elsket os, før verdens grundvold blev lagt. En helt fantastisk tanke. At du er elsket, før Atlanterhavet det blev skabt. At du er elsket, før elefanten blev skabt. Så vidste Gud, hvilke tanker han havde om dig og om dit liv. Faderen, han ønsker, at vi skal være i Jesus. Og det er vores håb. Han kender os fuldstændigt. Han ved, når at vi er glade. Han ved, når vi er mismodige. Han har hånd om situationen. Så står det i vers 25, at verden har ikke kendt Gud. Men Jesus, han kender os. Og i vers 26, der står det, at du, altså faderen, han har udsendt Jesus for at gøre hans navn kendt. Og Jesus, han ønsker så derfor at leve sit liv ud gennem dig og mig. Sig en udfordring til den enkelte, at du skal leve dit liv for Jesus. At Jesus, han skal leve sit liv ud igennem dig. Det med bønnen, det var meget vigtigt for Jesus. Han vidste det. Og derfor brugte han en hel nat på bøn, før han udvalgte de 12 disciple. Det var altså ikke bare noget, han gjorde. Det kunne han jo helt sikkert sagtens have gjort, for han har været sammen med Gud altid. Han var Guds søn, og
han er vores forbillede, men tænk sig, før han udvalgte sin nærmeste medarbejder, der brugte han en hel nat i bøn. Og det taler også til os i forhold til ledelse i menigheden. Vi skal være meget, meget i bøn for, at Gud han må give os den ledelse, som vi har brug for i den tid, vi lever i. Ja, altid. I 1. Krønikebog, kapitel 7, der står der, at jeg har hørt din bøn, og jeg har udvalgt mig dette sted som offersted. Det vil sige, at Gud han hører vores bøn. Han hører de ord, du siger. Ja, han ser de tanker, du tænker. Og om menigheden, om Betania, der har han udvalgt sig det her hus for at være et offersted. I det gamle testamente, der var det jo sådan, at man byggede et alter ud af sten, og så blev det nedslagsfelt for Gud. Så kunne han lige pludselig sende ild ned, så at det, der lå på alteret, det blev sendt op som røgelse for ham. Men her og nu er det helt anderledes. Der er det vores bønner, der stiger op til Gud som røgelse. For mit folk, hvis navn er nævnet over, der ydmyger sig og beder og søger bort fra deres onde veje, så vil jeg høre dem fra himlen og tilgive deres synd og læge deres land. Ja, mine øjne skal være åbne, og mine ører skal høre på bønnen fra dette sted. Jeg har udvalgt mig dette hus, for at mit navn skal være der til evig tid. Mine øjne og mit hjerte vil være der. Det er jo rigtig dejlige ord, at Gud han siger til os. Han ønsker altså ikke, at når vi beder, så går vores ord og vores tanker bare ud i intetheden. Nej, det bevæger Guds hjerte. Gud han har sine ører slået ud, og han hører på bønnen, der bliver bedt på dette sted. Selvfølgelig ikke kun i Betania, selvfølgelig også alle andre steder, hvor mennesker de beder til Gud. Og derfor er det selvfølgelig også vigtigt for menigheden at afsætte tid til bøn. Det er vigtigt, at vi her bruger januar til at bede og søge Guds ansigt, for at vi må komme ind i den plan, som han har for den enkelte, for dig og mig. Men ikke alene det, også den plan, han har for menigheden. Ja, ikke alene det, men også den plan, han har for byen. Ja, ikke alene det, men også den plan, han har for Danmark. Gud, han ønsker at samarbejde med den enkelte af os. Og inden vi går videre, så skal vi lige standse lidt op og se på, hvordan er det så, det ser ud i Danmark? Ja, det ser jo ikke for godt ud på det åndelige område. Det tror jeg godt, vi kan blive enige om. Vi kunne selvfølgelig godt tage en stor diskussion om det. Men det er ikke bare politikernes skyld i Danmark, at afkristningen den er skredet så voldsomt frem, som den er under den sidste generation. For det er den. Vi kan ikke bare sige, at det er alle andres skyld, at de kristne værdier de er blevet skubbet i baggrunden i vores land, i hjemmene og i menigheden. Hvad er det, der hindrer Gud i at svare på vores bøn? Ja, Krønikebogen, den siger, at vi skal ydmyge os og søge Guds ansigt. Og Gud, han er villig til at høre. Ja, han er ikke bare villig til at høre, han er også villig til at svare på vores bønner, og det er jo fantastisk. Nu hørte jeg lige før her, og jeg glæder mig over, at de tre små drenge, de havde mange ting, at de gerne ville sige til Peter. Og Peter, han tog sig også tid til at svare dem. Hvad det var, Samuel, han egentlig havde på hjertet, og så er det altså også med Gud. Selvom der er mange, der vil snakke til Gud, samtidig så ønsker Gud at høre på den enkelte. Han ønsker at høre på din bøn, og han ønsker at opfylde de løfter, som han har givet for dit liv. Derfor er det også vigtigt, at vi ikke bare lægger vores egne planer, og derfor er det også vigtigt, at vi tager Jesus som forbillede, når han selv gik i forbøn en hel nat, før han udvalgte de 12, at vi ikke bare tror, Knud Erik, han tænker så kloge nogle tanker, så de tanker, han tænker, de er sikkert gode nok i sig selv. Ja, de er da helt sikkert bedre end alle de andres, og klogere end alle de andres. Men det, der er vigtigt, det er, at vi søger Gud. Vi beder til ham, og vi lytter til hans stemme. Hoseas 10 siger, tiden er inde til at søge Herren, så kommer han og lader retfærdighed regne ned over os.
I den sidste måned, der har vi set, hvordan det er at være i regnvejr i Danmark. Men det er sådan en kold, klam regn, der er kommet ned over os. Guds regn, det er en retfærdighed, der regner ned over os. Gud, han er konge, og han er majestæt, og han er ren, og han er hellig. Og i Esters bog, der beskrives det, hvorledes hun gør det, når hun træder frem for kongen. Og vi ved jo også i dag, at når folk de træder frem i audiens for dronningen, så er der en etikette. Man skal have hvide handsker på, og der er også etikette for, hvilke ord man siger. Og sådan er det selvfølgelig også, at når vi beder, så går vi i audiens, så går vi ind til kongen. Vi behøver ikke at tage hvide handsker på, men Gud, han er konge, og han er en autoritet. Men så er det anderledes end som dronningen. For dronningen i Danmark, hun er en værdig person. Hun er en flot person. Hun er en respekteret person. Men Gud, han er vores ven. Jeg kan ikke sige dronningen Margrethe, hun er min ven. Hun er en respekteret person. Men Gud, han har sendt sin søn, og Jesus, han er den troendes ven. Med Jesus, der kan vi have et gensidigt kærlighedsforhold, ligesom du kan have, ja, meget stærkere, end du kan have med din ægtefælle. Et stærkere kærlighedsforhold, end som du kan have med dine børn eller med dine forældre. Bøn, det påvirker Guds hjerte. Gud er kærlighed, og han har sendt det allerbedste, som han havde, nemlig sin egen søn Jesus, for at have relationer med dig og mig. Religionerne, de har et begreb, der hedder fatalisme. Allah, han ved i forvejen, hvad muslimerne de skal bede om. Allah, han har bestemt deres liv. Buddha, han har bestemt buddhisternes liv. Men i Jesus, der er Jesus kommet som kærlighed, og han ønsker at gå i forbøn for os. Ja, han ønsker at lytte til vores bønner. Det er altså ikke som i islam, inshallah, når Allah han vil. Men i kristendommen, der er det anderledes. Der er det, at Gud han ønsker at have samarbejde med os. Og det betyder også, at vi må leve med en gudsfrygt, en respekt og en kærlighed til Gud. Men Guds frygt betyder altså ikke, at vi skal være bange for Gud. Det betyder, at vi skal ære ham, og vi skal respektere ham, og så har vi venskab med ham. I salme 25, vers 14, der står der på hverdagsdansk, at venskab med Gud er forbeholdt dem, der frygter ham. For dem åbenbarer Gud alene sine hemmeligheder. Og det betyder, at når du har Gud som ven, så ønsker han at åbenbare hemmeligheder for dig. Det er noget børn, de gerne vil have. De vil gerne have en ven, som de kan betro hemmeligheder for. Sådan er Jesus. Han er en, vi kan have hemmeligheder sammen med. Men bøn, det er også at grave kanaler. Det er et hårdt arbejde. Jeg ved godt, i dag der sender man store gravemaskiner ud, når der skal graves kanaler. Ja, måske er det mest, at man sender gravemaskiner ud og jævner kanalerne, så det kan blive lagt tilbage som naturområder. Men i gamle dage, da Suezkanalen blev bygget og andre store bygningsværker, så var det mennesker, der måtte grave hårdt med skovle, og de svedte meget. Og bønden, det er at grave kanaler ind til Guds trone. Alle vækkelser, de er blevet forberedt igennem bøn. I England, der var det to brødre, det hed John og Charles Wesley. De fik så stor en kærlighed til Gud, så de kunne ikke lade være at bede. De bad tidlig og sent. Og en gang imellem, så var deres bøn så intens, så de måtte putte lomtørklæder i munden, fordi der kom nogle mærkelige ord ud af deres mund. De vidste ikke, at det var tungetal. Det var før, den blev opfundet. Men i hvert fald, de rejste rundt på hesteryg rundt omkring. Jeg ved godt, den var opfundet på apostlenes tid. Men i hvert fald, så var det, hvad der ramte dem også. De blev fyldt af Helligånden, og de vidste ikke, hvad det var. Men de bad, og England stod i vækkelse.
overalt i England, så bøjede folk deres knæ og kom til tro på Jesus. Og de fik navnet metodisterne, fordi deres metode, det var bøn. Senere bredt den der vækkelse ud over Amerika, og fra Amerika bredte sig så tilbage til Europa, så det er jo fantastisk. I Frankrig var det helt anderledes. Det engelske og det franske samfund var ikke særlig forskelligt, men England gik bøndens vej, de gik vækkelsens vej, og Frankrig gik revolutionens vej, hvor alt blev kaos. Der var forskellen. I Danmark var der noget, man kaldte gudelige forsamlinger. Det var det også i Norge. Og overalt mødtes folk i hjemmene og læste Bibelen og bad til Gud. Og overalt i Norden kom der store vækkelser, både folkelige vækkelser, men også vækkelser med tro på Jesus. Almindelige mennesker begyndte for første gang at læse Bibelen sammen, og mennesker kom til personlig tro på Jesus. I USA skete det også noget stort i Los Angeles i Azusa Street, hvor en lille gruppe, de bare havde set sidde til bøn uge efter uge, men lige pludselig brød der en ny vækkelse ud, en karismatisk vækkelse, hvor de åndelige nådegaver, som er beskrevet i 1. Korintherbrev, de kom i funktion, og den vækkelse, den bredte sig ud over hele jorden, og den karismatiske vækkelse, den pågår stadigvæk ud over jorden, hvor mennesker i tusindtal, i hundredtusindtal, kommer til tro på Jesus og bliver fyldt med den hellige ånd. Nu har det lige været 150-året for Dybbelkrigen, hvor vi mistede Sønderjylland, og det har lige været 100 års jubilæum fra, hvis det var et jubilæum, men 100 års fejring fra 1. verdenskrigs udbrud, hvor vi jo havde mistet Sønderjylland i lang tid. Men i 1920, hvor Danmark fik Sønderjylland tilbage, der skete der en stor, stor vækkelse dernede. Og jeg har læst, og jeg tror, at Svend Abrahamsen, han kan korrigere, hvis det er forkert, men Missionsforbundets prædikant, Marino Sørensen, igennem ham var der en 6-7.000, der kom til tro på Jesus. Sønderjylland stod i flammer, og vækkelsen var overalt. Senere kom han her til Nordjylland og blev præst i Missionsforbundet i Tylstrup. Men rigtig mange mennesker kom til tro på Jesus igennem de vækkelser, som var også her i Danmark, også her i Sønderjylland. I Tyskland var der også et stort ønske om at få en vækkelse, men i Tyskland stillede man krav til Gud. Det skal man aldrig gøre. Man kan stille krav til sig selv, men stille krav til Gud, det skal man ikke gøre. Men i Tyskland ønskede man at få en markant vækkelse, men det skulle ikke være for meget af det åndelige. Og mennesker, de var optaget af det der med Gud, og de var optaget af åndsudgydelse, og de var optaget af, at der skulle ske noget nyt, men i stedet for at få en gennemgribende åndelig vækkelse, så fik de jo en forfærdelig nationalistisk, nazistisk vækkelse i Tyskland, hvor Hitler tog alle kirkerne stort set ind under sin kontrol, og hvor soldaterne blev degraderet med godt mit unds, mens de gik ud og dræbte og ødelagde og førte folk i KZ-lejre og så videre. Og det var selvfølgelig også derfor, at mange jøder, de kunne ikke tage de kristne særlig alvorligt, når at de vidste, hvordan de med skiltene godt mit unds var blevet ført til Auschwitz. I Norge, der var det sådan, at besættelsen, den var helt anderledes hård end i Danmark. Der er ikke ret mange her, der har levet i Danmark under besættelsen, men de, der har, ved jo, hvordan den har været, og vi har selvfølgelig også hørt fra forældre og andre, at det har været en hård tid, men i Norge var det helt anderledes, fordi deres regering blev en nazistisk regering, og de måtte bare underlægge sig. Men det, der så skete i Norge samtidig med, det var, der kom en stor åndelig vækkelse. Hele Norge, samtidig med, at nazisterne, de var benhårde i Norge, så kom der en kæmpe vækkelse ud over landet, og den pågår stadigvæk i Norge. Kommer man til Norge, så er det i kristne sammenhæng, så er det stadigvæk vækkelse i Norge. Og så er spørgsmålet så, hjælper det at bede til Gud? Og der vil jeg lige tage tre eksempler frem fra det gamle testamente. I Noras bog, der var det sådan, at Gud, han er besluttet
og udrydde menneskeheden på grund af deres synd og på grund af deres oprør mod Gud. Men Noah, han gik i forbøn, og Gud, han ændrede planen sådan, at Noah og hans familie, de blev reddet. Hele verden kunne virkelig så stå. Noah, han bygger et bjerg, en båd, helt op på toppen af et bjerg. Han er fuldstændig rablende gal. Han hører hjemme på den psykiatriske. Men da regnen kom, og vandet steg og steg og steg, og alle, undtagen Noah, blev dræbt, der kunne Noah se, at Gud, han er værd at være ven med, fordi han hører bøn, og han ændrer også menneskers skæbne. Senere var det Moses, og Gud havde besluttet at udrydde sit eget ejendomsfolk. Det betyder jo også, at Gud, han kan godt ændre mening. Gud, han er stadigvæk Gud, men han har skabt sit eget ejendomsfolk, israelitterne. Men nu ønskede han at udrydde hele folket på grund af synd. Moses går i forbøn for folket. Et menneske går i forbøn for 2 millioner mennesker. Og hvad skete det? Folket blev reddet. Godt nok skulle de være 40 år i ørkenen. Men folket blev reddet. Og senere Daniel, da folket sidder i fangenskab, der er Daniel i en voldsom åndskamp. Og han beder intenst i 3 uger for sit folk, jøderne, om at de må komme ud af fangenskabet. Og efter 3 uger kommer bønnesvaret, og Gud taler til Daniel og siger, den første dag, du bad til mig, hørte jeg dig. Men så står der, men hele Perserrigets fyrste stod imod. Og det er så en opmuntring til os, til den enkelte, at når vi beder, og vi måske synes, der er gået lang tid fra, jeg begyndte at bede, mon Gud han overhovedet høre min bøn, mon Gud han i det hele taget eksisterer, jamen, der kan være nogle hindringer i, at du får dit bønnesvag, men Gud er Gud, og han hører din bøn, og han er på sin trone. I Kolossenserbrevet, der siger Paulus, vær udholdende i bønnen, vær overvågende med din taksigelse, og bed til lige for os, om at der må være en åben dør for Guds ord. Og det er jo interessant, jeg skal nok lade være at gå mere ind i det, men Paulus, den store apostel, han beder altså ikke her om, at han må komme ud af fængsel. Det hører vi aldrig, han gør. Han kommer godt nok mirakuløst ud af fængslet senere, men han beder om, at der må være en åben dør for evangeliet. Og det vi ellers kan være meget optaget, det er, hvad kan jeg få? Kære Gud, velsign mig. Kære Gud, jeg vil gerne have. Kære Gud, hjælp mig. Men Paulus, han beder om, at der må være en åben dør for evangeliet, og det er det, vi skal bede om også her i januar. I åbenbaringsbogen, der står der, at de hellige bønner, de ligger ind for tronen på guldaltret. Apostlen Johannes, han får lov at se ind i himlen, og der har han nogle fantastiske syn, og et af synene, det er, at alle bønnerne, de ligger i en guldskål ind for alteret. Jeg ved godt, det der, det er ikke et alter, det er et nadverbord, men bare for at illustrere. Der ligger alle de troendes bønner. Og det vil sige, alle de bønner, du har bedt ind til i dag, de er altså ikke forgæves, og de suser ikke bare rundt i luften, men de ligger i guldskåle ind for Guds trone. Og når vi så lovpriser Gud, og når vi beder til ham, og når vi ophøjer ham, så kommer der bevægelse i den åndelige verden. Og hvad så? Så kan vi forvente, at vi får bønnesvar. Og det er jo stærkt. Og så står der, at ånden går selv i forbøn for de hellige med uusigelige sukke. De hellige, hvem er det? Det er dig. Det er du på grund af Jesus. Og så Helligånden går i forbøn for dig. Er det ikke dejligt, hvis du er modløs? Men det er jo ikke så galt, fordi både Jesus og ånden beder for dig. Med uusigelige sukke, med nogle sukke, de ikke, ingen andre kan sige. Så det er jo ikke så galt alligevel. Og så til sidst, alle bønner er sammenfattet i Fader vor, som vi begyndte gudstjenesten med. Så tror vi virkelig på bøndens magt, at den, der beder, han får. Tror vi, at det er sandt, at hvad som helst vi beder om efter Guds vilje, det får vi. Hvis den hemmelighed, den virkelig gik op for os, hvad ville det så ikke ske i vores hjem? Hvad ville det så ikke ske i vores familie? Hvad vil der ikke ske i vores menighed?
Hvad vil der ikke ske i vores by? Og hvad vil der ikke ske i vores nation? Hvis vi forstod, at vækkelsen ikke bare er afhængig af Guds suveræne handling, men vækkelsen, den kommer igennem de troendes bønner. Og der er en, der har sagt, der sker ingenting i menigheden, uden det er forberedt i bøn. Sker ingenting i menigheden, uden det er forberedt i bøn. Vi kan sagtens lave en masse aktiviteter. Der sker ingenting, hvis ikke det er forberedt i bøn. Alt andet, det er bare aktiviteter. Men vi skal som Zakarias, tror jeg, bede om, at Gud han må udgyde nådens og bøndens ånd over os. Så vil der ske helt fantastiske ting. Så vil vi blive redskaber for ham. Amen. Herre, jeg takker dig. Herre, jeg takker dig for dit ord, og jeg takker dig for den ypperste præstelige bøn. Jeg takker dig for, at du vidste alt, og jeg takker dig for, at du kom til jorden for at fortælle os det, og for at åbenbare din herlighed for mennesker. Jeg priser dit hellige navn. Amen.